Titlen Modstanden er flertydig. Det handler om modstandsbevægelsen i Sønderjylland, men det handler lige så meget om modstanden mod modstandsbevægelsen for de forskellige grupperinger, der var. Den situation havde man selvfølgelig i hele landet, samarbejdspolitikerne og andre, men i Sønderjylland var den helt speciel, fordi man også havde tilstedeværelsen af et tysk mindretal, som udgjorde cirka en femtedel af befolkningen. Og det siger sig selv, at det var noget sværere at udøve en modstandskamp, hvor der på hver gade boede en, man måtte regne med, ville være på besættelsesmagtens side og ikke på modstandsbevægelsens. Kan man sige, at det ikke bare er et spørgsmål om at være på besættelsesmagtens side, men at det for en del af det tyske mindretal måske i virkeligheden var, altså man har følt sig befriet, at det var en modstand imod et dansk overherredømme, og man var derfor på den tyske side, fordi man blev hjulpet på det, man følte sig undertrykt af. Ja, det er klart, altså med genforeningen 1920, der får Danmark et hjemmetysk mindretal, som ikke føler sig hjemme i Danmark. De tyskere, de vil, hvis det er lidt efter dem, meget hellere komme hjem til Tyskland. Men det var jo sådan, at der var en grænsedragning, som kom ved en folkeafstemning. Og det vil sige, at det skete jo på en forholdsvis færre grundlag. De kom ikke hjem til Tyskland, men så kom Tyskland hjem til dem i 1940. Ja, altså der er jo ingen tvivl om, at mindretallet meget gerne ville tilbage til Tyskland. Allerede i 1935 tilsluttede de sig nazismen, og ved valgkampen til det danske folketing i 1939, der havde de sloganet Heim ins Reich, altså tilbage til Tyskland. Selvom at de kun udgør 25% af Sønderjyllands befolkning, så ville de altså have hele Sønderjylland tilbage til Tyskland. De særlige vilkår, når man læser bogen her, så får man jo indtryk af, så betyder det, at der i hver gade næsten, på hver vej, er der både folk som modstandsfolk, og så er der folk på den side, altså inde i. Så der vil tænke et meget tæt naboskab med de to parter. Det må have været nogle helt særlige anderledes vilkår at være modstandsfolk, i forhold til det, man ellers læser om resten af Danmark. Jamen, det var det. Det var jo heller ikke tvivl om, at man kendte jo hinanden. Det er jo små byer i Sønderjylland, hvor man jo godt vidste, hvem der hører til den danske side, og hvem der hører til den tyske side. Man vidste også godt, hvem der blandt de danske havde en ekstra lyst til at kæmpe mod besættelsesmagten. Og det er også derfor, min bog jo ruller mange sager op, hvor den hjemmetyske befolkning er direkte ansvarlig for, at der er danskere, der bliver taget i Gestapo. Ja, der er faktisk 5 danskere, der bliver dræbt som følge af angivelser af den tyske mindretal. Så man har faktisk en situation, hvor normalt er det omvendt. Normalt så har man jo en flertalsbefolkning, der forfølger en mindretalsbefolkning. Her er det faktisk omvendt. Her er det faktisk mindretalsbefolkning, der i 5 år angiver flertalsbefolkningen. Kan man sige, at det vi har i Sønderjylland er en form for mini-borgerkrig? Ja, det kan man et eller andet sted godt sige det. Man har i langt den overvejende grad har man det på den verbale front. Og under besættelsen, der er modstandsfolkene meget opmærksomme på, at de ikke ved en fejl kommer til at skyde en hjemmetysker. For de er godt klar over, at hjemmetyskerne venter på den lille anlæg, der skal til at få den tyske besættelsesmagt til at sige, nu er det slut med Sønderjylland som en del af Danmark, nu skal det retur til Tyskland. Bogen her er jo konstrueret på en interessant måde, altså at den bevæger sig altså ligesom en rutsjebane op og ned hele tiden, at det ene øjeblik er vi helt nede i mikrohistorierne, og så får man en grundplan over et forsamlingshus, og der er angivet med et kryds, det klaver, hvor en modstandsmand gemte sig under en skudveksling, og det næste øjeblik, 2 sider længere hen, der er vi oppe i makroniveauet og får et stort overblik over samarbejdspolitikken og historien. Er det ikke? Eller hvordan har det været at skrive den måde? Det må være vanskeligt at administrere. Det har været vanskeligt at administrere, men altså, det er jo ikke noget unikt, kan man sige. Altså, hvis man kigger på filmen Hvidstensgruppen, så bevæger den sig jo også op og overordnet plan med dansk besættelse, og lige pludselig så står der ude i køkkenet ved guderen, der rører i guden. Og det er samme element, jeg har forsøgt her, at komme helt ned og sige, hvad rørte det den enkelte person? Hvordan fik man den idé til, hvordan fik man mod til at være modstandsmand? Når man godt vidste, at her på det overordnet plan, der havde vi en statsminister Bull, der i 42 sagde, angive sabotørerne til det danske politi. Altså den der vekselvirkning mellem regeringen sagde et, men det var folk, der følte, at det var nødvendigt at gøre noget andet. Det synes jeg er rigtig interessant.
Jeg har været ude og interviewe de få modstandsfolk, der er tilbage, mens de deltid har haft fat i deres familier. Og jeg har jo fundet kasser, hvor der har været efterlandskaber for folk, der har været koncentrationslejre, folk, der har været politibetjent under besættelsestiden, og har brugt det her materiale for første gang nogensinde. Og det er også derfor, jeg netop har kunnet skrive på det detaljeniveau. Altså, man kan læse hele bogen, og det håber jeg, man gør, men man kan også slå op og sige, hvis jeg vil gerne vide noget om sheriffen fra Tinglev, som var den person, der helt frem til april 46 blev udsat for et nazistisk angreb af varemiddel, så kan man læse specifikt om ham, og så kan man gå videre til en anden bog. Men man kan også få en mere, jeg skal sige, sammenhængende linje omkring modstandskampen, og de modstandere, der var mod det i Sønderland, hvis man læser helt. Vi talte før om denne her mini-borgerkrig. Den forestillede jo på en vis måde også efter befrielsen. Der var jo regnskaber, der blev gjort op, og der var trusler, der forestillede, og jeg fik indtryk af, da jeg læste en bog, at en del af den lokale modstandsbevægelse forestillede en næsten voldelig kamp imod hjemme tyskere, der står i samfundet. Ja, altså, modstandsbevægelsen var jo med til interneringen efter 5. maj, også af den simple grund, at de danske politi var taget. Og det er klart, det gav nogle spændinger mellem nogle modstandsfolk, som oplevede nogle naboer, som havde stået med deres kammerater. Dem var de selvfølgelig ikke særlig glade for. Men det, der er helt unikt ved den sønderjyske modstandskamp, det er jo også, at modstanden stoppede ikke 5. 6. maj, som det gjorde i resten af landet. Den sidste likvidering, for eksempel, var den 9. maj i Danmark. Men den sidste modstandsaktion, den foregår i Sønderjylland i august 45. Modstandsbevægelsen springer det tyske tårn på Knivsbjerg, et 40 meter højt granittårn i luften, så det ligger over hele plateauet. Og det var simpelthen den sidste hilsen fra modstandsbefolkningen, inden de skulle aflevere våben til hjemmetyskerne om. Enten så var det en af danske, eller også, så skal vi nok finde på at komme efter det. Ja, med den aktion, der er man jo langt ud over modstanden mod besættelsesmagten, og man er inde i kan man kalde det, en etnisk strid, eller en strid mellem forskellige folk. Det er man. Altså, historikeren Wilhelm Lacour er nok en af der har beskrevet det mest perfekt. Han siger jo, jamen det var en ulovlig handling. Det foregik efter befrielsen, man kunne ikke motivere det med et militært udgangspunkt. Og Lacour, han var så heller ikke særlig lige med hjemmetyskerne, så han skrev så, han havde en forståelse for, at den aggression og de modsætningsforhold, der var bygget op gennem de 5 år, det måtte have en udløsning. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at for mig at se, er det klart ulovligt, det modstandsfolk gør. Og derfor var der heller ingen, at vi stod frem med navnets nævnelse efter krigen. For vi vidste godt, at det kunne blive straffet for. Modstandsbevægelsen i Sønderjylland, var den som en afgrænset ting, eller var den inde i en større landsdækkende organisation? Eller hvordan var sammenhængen mellem det, fordi der foregik i København og så synes andre steder i Jylland? Jamen altså, den sønderjyske modstandskamp er helt specielt derved, at man faktisk ikke kender grupper som Holger Dansk og Boha i Sønderjylland. Der er nogle enkle kommunistiske grupper, og resten de er faktisk borgerlige bevægelser, som udspringer enten af terrænsportsforeningen eller det, der hedder KU, altså konservative ungdom. Så det, man kender som den klassiske borgerlige modstandsbevægelse i København og Sjælland, de findes ikke i Sønderjylland. Men der er mange borgerlige, der er i modstandskampen, men bare ikke organiseret på samme måde. Du nævnte lige for uden konservative ungdom terrænsportsforeningerne, der nu. En af de mange overraskelser for mig i din bog, det var den her underskov af forskellige organisationer, og ikke mindst terrænsportsforeningerne, som, altså, som man rekrutterede fra, eller som leverede folk til modstandsbevægelsen. Men vil du sige noget om det? Det kom en vildt for mig. Jamen altså, terrænsportsbevægelsen opstod kort efter besættelsen i 1940, og det var faktisk en udvidet spejderbevægelse. Det var i hvert fald det, der kunne sove som. I virkeligheden, så var det med militær træning ude i skoven, bare ude i våben. Det var med spader, og det var med stok. Og det fik lov til at foregå, fordi at den tyske hær jo ikke havde taget det danske militær på det her tidspunkt. Det danske militær blev først taget 29. august 1943, så tyskerne så ikke i begyndelsen til terrænsportsforening som noget problem, fordi her ude, det var bare for folk, der var røve, så det er ude i våben. Men i virkeligheden blev derfra en stor del af modstandsbevægelsen blev rekrutteret i 44-45. Hvis jeg var en besættelsesmand, så ville jeg være kæmpe bekymret ved, at der rankede en masse mennesker rundt, og der er røver og soldater ude i skoven. Jo, men de var, altså, nu siger jeg, at de ikke var bekymret. Det var nok en overfortolkning. De gjorde ikke noget ved det i hvert fald. Jeg har et citat i bogen, hvor der er en tysk oberst, der siger til en af modstandsfolkene: vi ved godt, hvad I laver,
i den her sportsforening, og vi ved også godt, at på et tidspunkt, så falder jeg også i løn. Så tyskerne kendte godt foreningen, men de lå den fortsat faktisk helt frem til begyndelsen af 44, før de slog til. Tak til Henning Larsen, og tak til Portrætter for denne afdækning af en ret speciel og meget interessant side af modstandskampens historie i Danmark. Det vil sige, til folk, der har læst mange bøger om modstandsbevægelsen, der er der forskelligt nyt stof at hente i Hennings bog Modstanden.